velkommen til den her video, hvor jeg viser nogle RC-produkter. Det er RC-biler og RC-flyvere og batterierne og opladerne til tingene. Det første vi starter med, det er en onroad-bil fra Morfars. Her. Den har et LiPo 4500 mAh batteri, som er på 7,4 volt. Det vil sige, at det er et 2-cellet batteri. Det her det er en onroad bil, som jeg sagde, og den kører rigtig godt. Den kører 50 km/t cirka med et 4500 LiPo batteri. Det næste vi skal kigge på er LiPo-batteriet til bilen. Og det her LiPo batteripakke kan bruges til nærmest alle LiPo biler. Man skal lige tjekke lidt over, hvor stor batteri det er. Batteriet, hvor der står alle de der ting. Jeg har lidt opstigt det der nu. Og det er, at her er der et balancestik, som man bruger til at balancere de to celler inde i batteriet. Og hvis man ikke gør det, så skal man tænke lidt over, det kan godt blive sådan lidt sjovt, så det bliver lidt underligt. Den bruges også til at sætte i en LiPo-bosser. Det vil sige, at LiPo-bosseren den vil hyle, når at batteriet kommer under nogle volt. Og det skal man altid huske med LiPo-batteriet, det må aldrig køres helt fladt. Så det var vist meget af det her LiPo-batteri. Det vil også sige, at der er Deans T-plug, og det er et godt stikker her på sit batteri. Det næste vi vil kigge på, det er opladeren til selve LiPo-batterier og NiN-batterier og rigtig mange andre batterier. Det er Blitz Pro, som er Morfars for 600 kroner. Her er ladekablet. Det er et Deans T-plug, som jeg også havde på batteriet. Her der er grundladekablet, eller balancestikkene, det var det, som du kan sætte i, så der er rigtig mange forskellige balancestik. Herom er strømpestikket, som du bare sætter en almindelig stikkontakt. Her er knapperne og displayet. Det næste vi skal kigge på er en onroad NiN-bil. Det kan man lige vide. Det er den her bil her er en onroad bil. Det kører på NiN batterier, og det er ikke lige på, det er ikke særligt. Der skal man bare lade op og køre, men sådan det er meget nemt. Og det er også lidt fedt ved de her batterier, men de er bare ikke særlig kraftige. Den her den kører 30-35 km/t. Med det batteri her der i selve bilen, når man får den. Det er ATR, eller er ATR. Vi kan kigge på selve fjernbetjeningen, senderen til onroad-bilen. Det er et 2,4 GHz system, som det er rigtig godt. Det synes jeg, det er fint, man kan lave sådan noget. Det er simpelthen, der kan du køre rigtig mange sammen, uden at det provokerer hinanden i systemet. Ikke? Så man styrer ikke hinandens bil, og det er rigtig dejligt. Det herinde er selve sådan justeringsstedet, som med bare trim, alt i trim og sådan noget. På den her side her er der ST-trim og trim. Det er trim til dækjustering og fartregulation. Det her det er gas, bakke og gas og drejefunktion. Drejehjulet, man drejer på. Nu kommer vi så over til den nye afdeling, hvor
vi skal snakke om RC-flyvere. Og jeg har desværre ikke nogen RC-flyvere, jeg kan vise her. Men jeg kan vise lidt i nogle blade og sådan noget. Her, hvis man kigger, så kan man se en Cessna 182 Skyline, som er 1 meter og 42 cm i vingefang. Det er vist sådan, man kan sige. Det tror jeg sådan er. Den har selvfølgelig også lige på batteri, og det skal man tænke meget over. Det vil sige, så tænker folk, så kan man ikke til den lige på batteri, fordi den er måske ikke plads. Det kan godt være, der er plads til det, men det er ikke godt at gøre. Det man skal gøre, det er, at man skal huske lidt på at flyve 5 minutter. Sæt en alarm til, og så når der er gået 5 minutter, så flyv ned, og så lad dit batteri op, så er du sikker på, at du ikke har lavet det for, eller kørt det for flat, før det er for flat. Hvis du ikke har haft en flyver før, så synes jeg, man skal starte med et simulator. Et fjernstyret flyvesimulator. Det her, det er jo ikke en fjernbetjening til et flyvesimulator, eller jo, men ikke til sådan nogle, til RC-simulator. Det her, det er faktisk, det er sådan sådan en, man kan købe eller få med til. Det er det så ikke til flyver, men til tanks, men det er samme princip med de her. Jeg kan rigtig godt lide fjernstyrede flyvere, fordi jeg synes, det er sjovt at have dem. Og jeg har også haft et par stykker. Jeg tror, jeg vil sige tak for, I vil se med, subscribes og ja, bare synes, det er en god film. Tak.